Med Rekord ML15 får du en super alsidig klemmemikrofon. Du kan benytte den med for eksempel traditionelle videokameraer, DSLR-kameraer, smartphones eller tablets. Til nyere iOS-devices, der skal du bruge en Lightning-adapter. Og til Android-devices, der skal du bruge en USB-C-adapter. Rekord ML15 er en omnidirektionel klemmemikrofon. Du kobler den til din enhed via mini-jackstikket eller det store jackstik, da der også medfølger en adapter fra mini-jack til stor jack. Du kan som sagt også koble en adapter på og bruge den til for eksempel Android eller iOS devices. Har du ikke lyst til at være helt trådløs, så skal du ikke være bange for at løbe tør for kabel her. Mikrofonen har hele 6 meter kabel, så du kan altså bruge det langt væk fra dit kamera og stadigvæk få den gode, klare lyd direkte ind i kameraet. I pakken finder du ud over selve mikrofonen en praktisk transportpose. Du finder også en lille klemme, som du kan benytte, når du skal klemme mikrofonen fast i tøjet for eksempel. Så er der adapteren her, der går fra mini jack til stor jack. Benytter du mikrofonen med en smartphone, så får den strøm fra den, og du har derfor ikke behov for at have tændt for strømmen. Så skal den være nede. Benytter du den derimod med et kamera, der ikke kan forsyne mikrofonen med strøm, så skal den stå i top. Lige nu der hører du lyden fra min mikrofon, jeg har på her. Det er en Synco trådløs mikrofon. Og nu hører du lyden, der kommer direkte fra kameraet. Lige nu hører du så lyden fra vores Rekord ML15 mikrofon. Det er som sagt en omnidirektionel klemmemikrofon, som kan benyttes med mange forskellige enheder. Kameraer, smartphones, tablets med adapter, når det nu er nyere iOS eller Android devices. Men det hele kan du finde på danguitar.dk, og vi sidder også klar til at hjælpe dig, hvis du skulle have nogle spørgsmål.